Ind og rammen, Esmeralda. Godt, Esmeralda. Skal ind og ramme, Esmeralda. Og vi bringer endnu en gang kun deltagere, sekundanter, ikke behandlerne, alt andet tilskuer ud. Den, der overholder det ved banderne, kan ikke se på alle andre. Så ud af banderne. Så, Johan, du er nødt til at lade ham gå, ikke? Jo, Johan, du må gerne, når vi er færdige. Det var ikke så lang tid, så vi skal kæmpe, når du får væsken af. Han må gerne igen. Ind og boks på vesten. Den er røget til, jeg ved det ikke. Har du vundet begge dine kampe? Det var en god kamp, du havde med Louise. Det var flot. Rigtig god. Så kan du vinde den. Er det finalen? Ja. Så krydser jeg fingre for, at det vinder. Så krydser jeg fingre for, at det vinder. Det håber jeg, du gør. Jeg skal lige hente den.